Ja, mor, det er mig. Jeg vil bare lige minde om, at det er min... At det er min fødselsdag i dag. Klokken er... Den er 10 år hos jer, så I er nok ude at shoppe, men... kan I ikke give mig et kald, når I har tid? Jeg er født og opvokset i Hellerup, boede der, til jeg blev 12 år gammel, og flyttede vi så til Luxembourg med min familie, eller med mine forældre, hvor min far fik arbejde som bankdirektør dernede. Dengang, der det var ikke meget tid, forældrene havde tænkt. De havde rigeligt travlt med deres arbejde, og min far han rejste meget, og min mor hun, flyttede med. Så vi havde bare en pærepige til at passe på mig og min lillebror. Så der var tid til at lave masser af ballader, og der var ikke nogen til at holde øje med os, som sagt. Så jeg rendte bare rundt og lavede ballader. Når man skulle ud og spille fodbold og så videre, så der var forældrene, de var aldrig med, fordi de havde rigeligt travlt med at passe deres arbejde. Så man må sige, at jeg så har passet mig selv størst af nogen gange. Hvorfor jeg begyndte at tage stoffer, det var, da jeg kom på kostskole og blev smidt ud fra den kostskole, da jeg var 16 år gammel. Og der fik jeg en lejlighed nede i Holbæk by, hvor jeg sad nede. Og alle ens kammerater, de boede stadigvæk hjemme hos deres forældre. Og så sad man der, og så skulle man eksperimentere. Og så sad vi oppe i min lejlighed, og så sad vi og begyndte at ryge has, og så lige pludselig så eskalerede det videre til at tage amfetamin og kokain. Det udviklede sig sådan, at i starten der kunne jeg få penge af mine forældre. Men så kom der også et ungdomsoprør op i det fra min side. Så var det her, jeg ville bare være selvstændig. Nu boede de der, og jeg boede her, og så skulle jeg nok sørge for at klare mig selv. Men det var så dyrt, når man gerne vil feste hver weekend og ryge has hver dag. Så jeg begyndte simpelthen på grund af stofferne begyndte jeg også selv at sælge stoffer for at få råd til mit eget misbrug. Eller mit eget forbrug, kan man sige. Og så endte det jo med at gå hen og blive et misbrug. Der skete jo det videre, at grunden til, at jeg sådan rigtig blev kriminel, det var jo, som sagt, at jeg begyndte at sælge de stoffer for at få råd til mit eget forbrug. Og lynhurtigt, så er politiet jo opmærksom på en. Og så ryger man jo fint. I mit tilfælde har jeg 16,5 år i fængsel fra narkohandler. Så altså min far er bankdirektør, ikke? Og jeg er selv narkohandler og bankrøver. Ikke? Så hvad er det, de to ting harmonerer ikke helt sammen, kan man sige. Når far er bankdirektør, og jeg er bankrøver. Men de synes jo, jeg er tosset, det er klart. De kunne ikke forstå, hvorfor jeg er blevet sådan, som jeg er blevet. De mente jo selv, at jeg har haft alle de muligheder til at få et fornuftigt liv. Få en god karriere, ordentligt arbejde og så videre. Jeg prøvede på at forklare dem, at det har godt været, at jeg har haft en masse gode muligheder. Med I har haft, eller vores familie har været velfungerende og haft penge. Men I har aldrig været der for mig. Altså, så når jeg skulle til fodbold, som sagt, så de har aldrig nogensinde været med til en fodboldkamp. Så den støtte, jeg har fået af jer, I har sendt mig på kostskole, da jeg var 12,5 år gammel, hvor jeg måtte lære at klare mig selv. Så det er jo klart, at jeg er blevet sådan, som jeg er blevet sat. Og da man så fik sagt det til dem, jamen, så kunne de jo sagtens egentlig, kunne de jo godt selv se, at det kan egentlig godt være, at det er os, der har svigtet her. Og det er egentlig os, der måske kun har tænkt på vores karriere osv. Altså jeg kiggede som sagt på Stenhus Kostskole i Holbæk, da jeg kom der, da jeg var 13 og røg ud igen, da jeg var 16,5. Og de der kostskoleelever, eller kostskolelærer, de har jo rigeligt at se til med de 150 børn, der er der. Og dengang havde jeg ikke nogen synderlige problemer som sådan, så jeg var ikke en af dem, der stak ud, når de holdt øje med. Og jeg var nok heller ikke typen til at gå til de voksne og sige, hvis man havde problemer. Der er mange ting, jeg kan genkende. Der er faktisk kun to ting, jeg ikke kan genkende med den film. Det er så, nu er det så fordi jeg er blevet gammel, men det er begyndt at ændre sig, nu kan jeg forstå, men det er det kønsrollemønster mellem mand og kvinde. Dengang der fodrede kvinderne jo slet ikke manden på samme måde, som de gør her. Og jeg kan heller ikke genkende til, at der lige er nogle knæk, der ligger, tager for kreditkort, og så bruger 135.000 på
på en bytur. 168.000. Jeg troede sgu, det ville blive mere. Dejligt helt fyldt om torsdagen. Mm. Det kan jeg ikke genkende til. Men det, jeg så til gengæld kan ikke genkende til, det er jo stofferne. Altså, her der tager de ud og køber 10, i filmen går de ud og køber 10 eller 20 gram kokain til, og hvor mange sidder det? 8-10 mennesker. Altså, det er jo slet ikke nok. Altså, jeg kunne forstå, hvis de er ude og købe 50 gram, eller 100 gram, til de der 10 mennesker, der skulle sidde og fest. For det er nærmest urealistisk kun at købe 10 gram til, hvad der hedder 5 mennesker, 10 mere eller til 10 mennesker. Det er slet ikke nok. Folk, de tager mange flere stoffer, end omkring faktisk det, der bliver vist. Jeg kan jo se på os selv i sin tid, jo. Vi tog også, altså, der blev taget rigtig mange stoffer. I gamle dage, der har været, der var det kun også kriminelle og vores omgangskreds, som tog stoffer, og som havde råd til at tage stoffer, fordi det var så dyrt. Men nu, alle tager stoffer. Hver gymnasieelev kan jo ikke sige sig fri for, at ikke har prøvet amfetamin næsten, eller kokain. Blandt andet fordi, at priserne de også er så lave. Altså i gamle dage kostede et gram amfetamin 400 kroner. I dag der koster det 30 kroner. Udviklingen med det angår også, så er det jo også meget billigere for folk at få fat, og også meget lettere at få fat. Det synes jeg, hvis man kan sige, jo, det er realistisk, det er filmen, men det er lige før, det er urealistisk, fordi der bliver rent faktisk taget flere stoffer. Der bliver taget rigtig, rigtig mange stoffer. Jamen, det forældresvigt, som man så ser i filmen, det kan jeg jo også sagtens genkende til på min egen person. Min far rejste måske 1,5-200 dage om året som bankdirektør, og der min mor hun rejste jeg tit med. Og så den, der opdrog på os, det var en au pair-pige, og hende var mange hammerne ligeglad med. Så hvis hun sagde, at hun skulle være hjemme kl. 9 om aftenen, jamen, så kom han der bare hjem kl. 12, og ikke nogen til at give en skal ud alligevel. Så forældres vi ikke fra forældrene? Jo, det føler han helt afgørende, ved at de ikke har været der. Og ved at de ikke har følt interesse for mig som person, der er med yngre. Ved at de aldrig, som sagt, var med til nogle sportsarrangementer. Et sportsarrangement var de med til. Det var da jeg blev kåret som Københavns bedste målmand i 1984. Der ringede min fodboldtræner til mine forældre og spurgte om, eller sagde til dem, at de synes, eller han synes, at nu skulle de altså se at komme op og se til den afslutning deroppe, fordi jeg ville altså blive kåret til Københavns bedste målmand. Og så kunne min far da godt bevæge sig deroppe. Min mor blev hjemme, men min far han tog der med op. Og så lige se, at jeg fik sådan en præmie og en kæmpe guldvare der. Og så var det der, ikke? Og det er faktisk den eneste gang, min far nogensinde, eller min familie nogensinde, har været med til noget sport. Eller nogen af mine fritidsinteresser overhovedet. Problemet med, og hvis man skal ind og sige, hvad kunne jeg have gjort anderledes for, at så var jeg ikke Anton. Havde der været en faceliste, og ikke nogen folk, der var kriminelle den dag i dag. Problemet er, at det er jo individuelt fra person til person. Altså, jeg har bare været svag, kan man jo sige, da jeg var yngre, og blev udsat for, man kan sige, var udsat for, ikke udsat for gruppepres. Men når vi sad hjemme i min lejlighed, og vi sad alle ens kammerater, de boede som sagt hjemme hos ens forældre, så sidder man måske over 10 mennesker der, og lige pludselig så er der en, der han har købt en klump has med, for eksempel. Det har man aldrig nogen som prøvet før. Og så i stedet for at sige nej, så siger man, jo, det kunne man da godt tænke sig at prøve. Ej, jeg ved altså ikke rigtigt med det der. Kom nu. Det er bare X. Total love drug. Kom, Patricia, vi kan da godt kunne lade. Ej, lad være, du ved godt, jeg ikke kan stå på heller. Kom nu, det er bare for sjov. Skal man tage en hel? Hvad, Alex? Det tror jeg. Skal du snart prøve noget, der er lidt farligt? Alex, er det ikke bare skide hårdt altid at være fast dreng? Fuck dig, Simon. Det er du sgu da. Du tør sgu da aldrig et skid. Og så prøvede man det. Gud, det var da egentlig meget skænd. Så 14 dage efter måske, så er der den samme mand, eller en anden en, han introducerer en for amfetamin måske. Jeg siger, åh, det her, det prøvede jeg, da jeg var i byen. Vil du ikke lige prøve det, så bliver du slet ikke fuld og dum, og du kan bare feste igennem. Og så prøver man det. Og det er jo i og sig nok, fordi man har været svag. Ikke at kunne sige fra. Måske inderst inden været bange for, hvad vil ens kammerater sige, hvis jeg nu sidder de og tager det der, hvis jeg nu siger nej, vil jeg så blive drillet af dem? Og så kan man jo så sige, jamen, hvis man siger nej, og man bliver drillet af sine kammerater, fordi man ikke tager de stoffer, så er det en meget god indikator på, så er det sgu de forkerte venner, man render rundt med. Og så må man jo så droppe de venner. Men den styrke havde jeg i hvert fald ikke her. Så stik med. Velkommen i klubben, knægt. Ej, han gør det. Jamen, altså det er, at forældrene ikke sætter nogen grænser, fordi de har jo dårlig samvittighed.
ved at de rejser måske 1,5-2 dage om året, eller sidder begravet til, på arbejde til kl. 8, 9, 10 om aftenen, og ikke får snakket med deres børn overhovedet. Jeg tror da meget, at så vil de ikke stå, når de så har været væk i 1,5 dage, og så datteren eller sønnen spørger, om jeg ikke lige må få den og den ting, jamen så gider forældrene ikke stå og diskutere med børnene, hvad det hedder, fordi de har dårlig samvittighed over, at de er så meget væk. Så de giver bare børnene. Og så får børnene også automatisk flere og flere penge mellem hænderne. Og så er det børnene, de har råd til at gå ud og købe de stoffer og så videre, som de nu fester igennem på. Og nu når samtidig, når stofferne de er blevet så billige. Altså der er nogle knæk, der kostede gram kokain 1400. Nu koster det 200. Så hvad det hedder, der er jo kæmpe forskel. Så hvis jeg arbejdede som flaskedreng, da jeg var knæk og fik 3000 i løn, jamen så ved jeg godt, så vil man bruge sine penge på lidt tøj og på at gå i byen. Og så har man ikke råd til at købe gram kokain til 1400. Men nu, hvis jeg har 3000 i løn som flaskedreng, jamen så har jeg sgu råd til at købe gram kokain hver weekend, hvis det er det. Så det er også bare at sige, at priserne det er blevet så billige, og det er blevet så let tilgængeligt. Altså det med at lave en drugkampagne, en kampagne om stoffer, både til voksne og til børn. Jamen igen, havde man haft facitlisten, så var der igen, så var der ikke nogen, der tog stoffer eller noget. Det var i hvert fald minimalt. Og jeg har så helt ude, jeg har snakket med diverse fængselsbetjente. Snakket med min hustru, og vi kan simpelthen ikke komme til nogen konklusion, nogen fast facitliste på, hvordan kan vi gøre, at sådan så børnene de, og de voksne lærer, at de her stoffer de er altså er farlige. Det eneste, vi sådan rigtigt er kommet frem til, det er, at forældrene skal være, det hedder, ikke på kurser, men de skal op på skolen, hvor der står en SSP-medarbejder eller en som Henrik Rindum, som er specialist inden for stoffer. Så man lærer forældre, hvad for nogle signaler de skal holde øje med deres børn. Det kan være stærkt med, at de får måske lavere karakterer, begynder at blive fraværende over for dem, har røde øjne, måske store pupiller, hvis det er stoffer, lige pludselig kommer hjem fra byen og ikke kan sove, de kan se børnene er vågne flere dage i træk. Alle mulige forskellige signaler, som der kan indikere, at deres børn er på stoffer. Det tror jeg, man skal, eller det er en af de ting, man kan gøre. Og så samtidig så skal forældre lære at snakke sammen. Der er ikke, altså når en forælder finder ud af, at deres barn er på stoffer, så føler de, så er det tabu, så er det flov, så holder man det for sig selv. Og det tror jeg er meget forkert. Der tror jeg, det er meget vigtigt, at man som forælder så snakker med de andre forældre til ens kammerat, så man kan få lagt låg på i en tidlig begyndelse, eller i begyndelsen, kan man sige. For hvis det får lov til at eskalere, så ender det bare kaos, så ender man ligesom mig. Så får du 16,5 års fængsel.